gennemgang af dansen I Soak My Soul. Vægten er på venstre. Helt samle på 1, 2, 3, 4. Stomp højre venstre på 5, 6. Heel split på 7. Tilbage til center på 8. Så gentager vi de 8 igen. Helt samle på 1, 2, 3, 4. Stomp 5, 6. Split 7, 8. Side touch. Først til højre og så til venstre. På 1, 2, 3, 4. Siden samle på 5, 6, 7, 8. Træd ud til højre på 1. Hold på 2. Drej en kvart til venstre på 3. Hold på 4. Gå 4 frem på 5, 6, 7, 8. End of dance.